Alt har været frosset så længe. Jeg sidder og kigger på de mennesker, jeg passerer. Specielt her, hvor jeg ikke kommer så ofte og føler mig fremmed. Jeg har svært ved at forestille mig, hvordan de kan være hele mennesker med hele liv. Jeg ved ikke, hvor de kommer fra, hvad de laver her, og hvor de er på vej hen. For mig lever de et sekund, så er de væk. Han har altid siddet der. Altid det samme sted. Kigger aldrig op. Mon han venter på noget? Må nogle af de mennesker, jeg ser i dag, også har bemærket mig? Når vi lukker os inde i vores hjem, lukker vi så hinanden ude? Hvordan kan det være, at når vi er så ens, at det er så svært for os at forstå hinanden? Det har været koldt så længe. Alt er frosset. Burde jeg gå ned til ham? Hvor kommer han fra? Hvor er han på vej hen? Da jeg kommer ned på gaden, er væggen han har siddet op af, så længe jeg har boet her, tom. Det eneste jeg kunne se var mine fodspor i sneen. Kort tid efter var de også forsvundet.